Eat this fucker. Tactical insertion was prevented. Total than that, Maddie. Tuku tuku. Be care, package incoming. Let's hit the boat. Bad. Jeg skal være frisør. Jeg skal klippe hår, så. Jeg laver min egen bæks. Kom og køb. Hvad er kæft, man? Har du opdags? Åh, lille babbe. Åh, slap af. De der ben der, de kører mig. Og prøv at se de øjne der, mand. Går. Åh, for! Ah! Står du stille for nu? Fuck, det er en. Åh, jeg fælder søvn! Brækken! Åh, du dræber mig! Poison. Fuck dig, mand. Det kan vi begge to meget godt have at sige. Fuck dig, mand, så valgte du bare at stå og grine om i stedet for hjælp. Det er nu, det er bedst. Ej! Ej! Ej, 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 ej! Ej, ej, ej! Græk! Øj, du! Øj, du! Hvor fuck er du? Jeg vil mane for ham, så... Ej, fanden skulle surfe! Det er du, fanden! Det er jo lige sådan noget, vi leder efter. Double XP. Okay, ja. Ej!